Der blev lørdag den 5. oktober skrevet musik og festhistorie i Vester Hornum i Vesthimmerland. Jeg var med mit mobile diskotek Venus bestilt til at være DJ til en stor 80'er-fest i Vester Hornum-hallen. Der var ganske enkelt gjort klar til en god aften med masser af god musik, fest og stemning, samt indtagelse af god mad og drikkevarer til at skylle eftermad fra 80'er-baren. Nu er det også sådan, at jeg er en god ven og kollega til Jørgen Demylius. Vi har arbejdet sammen omkring produktionen af Eldorado-box-CD'erne og har hvert år fælles DJ-jobs rundt omkring i landet. Han skrev omkring middagstid, som festen skulle være om aftenen, at han skulle spille i Hobro. Der opstod ideen om, at Jørgen Demylius da gerne måtte kigge forbi Vester Hornum bagefter. Og på grund af vores venskab og samarbejde, så lykkedes det på forunderlig vis og helt ekstraordinært at få Jørgen Demylius til Vester Hornum. Det var der ingen, som havde regnet med. Men da tre sponsorer samtidig spyttede i kassen, og de blev meddelt i højtaleren, at Jørgen Demylius ville komme senere på aftenen, ja, så brød folk ud i klapsalver og vild jubel. Jørgen Demylius i Vester Hornum. Jo, den var god nok. Inden at Jørgen Demylius skulle på, så blev der festet og danset til sangen om den kække Louise, som havde helt styr på de fremmødte mandfolk. Jørgen Demylius, han lod vente lidt på sig, da hans GPS den ikke var helt venner med den nye omfartsvej ved Aars, og ankom med omveje endelig til Vester Hornum. Er ventede en sværm af gæster til 80'er-festen på at få taget selfies, billeder og video, og så gik det ellers løs med Jørgen Demylius Eldorado Show foran et medrivende publikum fra Vester Hornum og omegn. Jamen, jeg får lov til at låne mikrofonen i en halv times tid her, og lige afløse fingrene. Det var godt, at vi kunne fortsætte samarbejdet her. Jeg kommer rundt i landet til masser af gode 80'er-fester. Men jeg har endnu aldrig været i Vester Hornum, så det er på tide! Jamen, det var dejligt at komme en tur hertil og køre jeres skøn i landevejen. Nu er jeg i hvert fald en halv time til Eldorado, og jeg er en gammeldags type. Jeg snakker lidt ind imellem. Akkurat det, som jeg gør i radioen. Det her, det var bare min kendelse. Den behøver I ikke at danse til. Men til gengæld, så har jeg jo altså udover at lave Eldorado, og det gør jeg endnu. På B5 er det godt nok. Startede på B3, så bliver det B4, nu er det B5. Jeg ved ikke, hvad der skal ende med. Men under alle omstændigheder, så har jeg også været Grand Prix-vært i rigtig, rigtig mange år. Og jeg har lavet 11 danske Grand Prix'er, 21. Eurovision har jeg kommenteret. Men hvad med min yndlingsmelodi? Min absolutte yndlingsmelodi blandt de danske, jeg har præsenteret i ordensmiddel. Den får jeg her. Og så må jeg gerne danse til den originale version af denne her. Så har jeg tændt for Color TV. Det var den gang, der var Grand Prix-melodier til. Humphrey Bogart og Bjørn fra Wimbledon. Dengang var det ikke Bosniaki, der var det Bjørn fra Wimbledon. Og der blev givet gas af både Jørgen Demylius og alle de glade gæster til 80'er-festen, hvor mange aldrig før havde mødt Jørgen Demylius i virkeligheden. Og at det så skete i deres egen by Vester Hornum, ja, det var altså ikke helt til at fatte. Og så vidste jeg straks, at jeg havde udvist rettidig omhu ved at få Jørgen Demylius med til Vester Hornum-hallen, og var meget glad for, at jeg var lykkedes med at give deltagerne i 80'er-festen, jeg vil nærmest en oplevelse for livet. Det blev i hvert fald en 80'er-fest, som jeg ikke selv glemmer, sådan lige med det samme. Hey, have en fantastisk aften. Tusind tak, fordi jeg lige måtte komme forbi og levere det mere opgang, end du har det. Det der her til ikke gør sig. Men måske ses vi en anden gang, og vi kan høre sig lidt på det. Og så siger vi! Det endte med at blive en både overraskende og magisk aften i Vester Hornum, og mon ikke, der bliver snakket længere om, hvor vildt det var med at få Jørgen Demylius til Vester Hornum.